Velkommen. God tirsdag. Det er en rigtig flot dag i dag. Forårsdag. Klokken er ved 9:15. Har luftet ude en times tid. Men jeg tænker på, det hver måned, jeg betaler afdrag på min shopkredit, så har jeg ca. 600 kroner. Der købte jeg sådan en ekstern harddisk her til lidt over 460 kroner. Plus porto. Så jeg skal selvfølgelig ikke købe for alle 600 kroner tegneserie, når jeg betaler en afdrag til april. Nej, den 1. april, ja. 1. april betaler jeg afdrag til min shopkredit igen. Så efter nogle dage kommer der til at være 600 der. Så jeg har bestilt lidt. Ja, det er de der kasser for det der farve cigar. Der var lidt under 190 kroner på tilbage på den shopkredit. Plus får opsparer man 10% af ens køb, for selv hvis man køber for 250 kroner, så opsparer man 25 kroner til næste køb. Jeg tror at portoen er 39 kroner. Det er faktisk, hvis man laver en indkøbskurve på 200 kroner eller sådan noget, lidt over 200-210 kroner eller sådan noget. Så bliver det, så bliver 220 kroner sådan noget alligevel der, omkring der. Så jeg tror, jeg skal barbere min indkøbskurve nede med de tarsenblad. Jeg har, fordi de der cookie på min indkøbskurve, så jeg har skrevet ned. Jeg har skrevet ned der alt på listen, og dem kan jeg jo strege ud, dem som er købt. Men det er klart, det er ikke sikkert, at de har de her om 2 måneder, men jeg kan jo gøre det sådan på den måde der. Noget kan jeg gøre, men så kan jeg selvfølgelig også bare tage et enkelt togør gokkeblad med og sådan noget lidt. Det er jo sikkert være Tarzan af det hele, alting Tarzan. Så der er også, hvad ender med at bestille, det ved jeg ikke, men jeg skal have så flest som muligt, jamen så kan jeg jo tage der blade. Der er nogle blade til omkring under 10 kroner. Og under, der er nogle enkelte nu til under 10 kroner, omkring 10 kroner. Men nu var det jo Tarzan, sådan jeg var gået i gang med nu. Så jeg synes, lige at kigge på min indkøbskurs, så vil jeg læse. Det er jo så to forskellige. Det er Korak. De gamle Korak nummer 24 kommer en gang om måneden. Jeg skal også have bestilt nogle af dem. Nu kan jeg ikke bladre der, men den er altså gammel den her. Den er helt tilbage i 1969. Det er de gamle Korak, som også kommer med. Så er der også Korak Tarzans søn. Det er altså en anden serie. Den er fra 1976, så der er to serier, så er der også noget, der hedder Korak Extra, tror jeg. Og ligesom noget, der hedder Tarzan Extra, dem har jeg ikke nogen af. Og jeg har heller ikke nogen Tarzan-blade fra dem fra 80'erne. Jeg har pakket dem ned her. Men jeg har så skrevet de der lister op her. Jeg har afskrevet min indkøbskurve, fordi det er ikke altid, jeg har prøvet før. Jeg sidder og brugt flere timer og fundet alle mulige spændende ting frem. Og så kommer man ind, så cookie slettet der fra min indkøbskurve. For at undgå det, har jeg lige skrevet det ned, jo. Det irriterer, at jeg kan ikke huske, hvad jeg putter i, jo. Yes, men det er så alle de der Tarzan-blade, jeg har her. Minus Korak. Og det de der lister, gør gokke er. Alt det der gør gokke er slettet fra indkøbskurven. Også noget af det der, tror jeg. Vi har lige lukket døren her. Og vinduet. Varmen kommer, og så beholder jeg varmen helt bagind i min stue. Jeg har ikke noget varme på, så
Så det varme, der kommer nu, det holder jeg til i aften og nat, så jeg ikke fryser for meget. Så jeg lufter ikke ud mere. Nu kun lige en time om formiddagen. Ej, jeg lufter ikke ud 2 timer, inden jeg skal sove, så er det iskoldt, fordi jeg har ikke noget varme på. Yes, og jeg har kigget på de der Tarzan-bladet, men jeg godt tænke mig, at det mit ældste nummer, det var så nummer 41 eller sådan noget. Altså det her, de ældste Tarzan, de starter fra, jeg deler op på samme måde, som Fawzi godt gør med overgangen 1965-77. Det er de også, men det er bare så, de ser anderledes ud. Det er så, de går fra nummer 1 op til 100 i landet. Jeg har nu 41, så jeg godt tænke mig et, der er ældre selvfølgelig. Når jeg køber et, de koster, hvor ældre de er, hvor flere penge. Så det er bare i samme serie der også selvfølgelig. Det er så bare nummer 53, og det er så nummer 93, man kan kende det på de der stjerner her. Og, men der, de ændrer sig mange gange på forsiden. De bliver større og alle mulige mindre. Og de her blade har samme størrelse. Så det kunne være meget godt lige at få et, bare et, der er yngre. Yngre, der hedder, jeg tror, det var en Tarzan nummer 7. Så, og man får altså ikke så mange ting for 200 kroner. Det gør man ikke. Og så det er også det samme Tarzan-blad her, 1965-76. Det er selvfølgelig nemmest at få nogle blade, der hænger sammen. Så man kan ikke læse, må jeg læse dem forfra en gang i fremtiden, når jeg har nummer 1 til 100 de nye, jamen, så må jeg læse forfra. Sådan at jeg bare sidder og læser 100 Tarzan-blad. Så, men det er så stadig også Tarzan 65-76, men så bliver de sådan anderledes i forsiden. Jeg ved ikke, om vi skal spille op på holdet. De andre hunde skal selvfølgelig pakke med, jo. Det er bare fordi, jeg har ikke så meget plads på mit skrivebord. Det var bare for at vise gamle der, de ser sådan ud på den måde, med de der stjerner her. Så nej, men det så også hører til på Fawzi-Gob 65-76. Jeg ved ikke, om det så er 1970, for jeg har jo ikke nogen fra 1970. Tror jeg ikke. Hvornår de splitter. Det er jo sådan bare tilfældigt, da jeg har haft lige sådan nogen, jeg har fået med. Nu kan jeg ikke lige bladre. Og den er så fra 1971. Så en gang i 1971, så tog splitteren til den nye her. Og så hedder det bare 19... Nej, det passer så ikke. Det hedder så 1971 nummer 104. De har stadig det nummersystem, men så en gang i ja, så 72 måske. Så hedder det ikke nummer 130 eller sådan, så hedder det bare 1972 nummer 5. Men de har så stadig på samme måde den forside med den streg her. På den måde, den mener, det er sådan det samme her. Dem har jeg 4 af. Det er så nummer 6, 73. Nummer 13, 73. Og om de så større, om de samme størrelse der, bladene. Man kan kun finde ud af ved at prøve. Så derfor jeg prøver lige at dele dem op. De er i hvert fald samme størrelse, alle de her. Så kan man, nej, de er faktisk en lille smule mindre. De virker lige store. Det gør de. Formatet, det virker lige stort. Og så er der også i 76 her, så bliver forsiderne anderledes også. Ja, så går de, det er så de gamle der med stjernerne her. Og så de der videre med der er sådan streger på her. Så bliver den anderledes her. I 76, men hvor bladet bliver altså også mindre. Bladet bliver også lidt mindre.
Det bliver en lille smule centimeter mindre og et par millimeter kortere. En halv centimeter smalere, så bladet bliver også mindre. Det er derfor, jeg har taget det her fra også. Yes, og lad os nu pakke det ned igen, så der ikke er for meget åbne, fordi det var mest med den der indkøbskurve, jeg lige vil kigge på nu. Og også lige få slettet nogle ting, men nu har jeg så brugt tid nok på det her. Ja, det er sådan, jeg har delt mig op de gamle her, og så den næste, og så den næste her. Men altså lige nu, når jeg kun skal have for 200 kroner, lidt over 210 kroner eller sådan noget der, så kan jeg altså ikke begynde at købe systematisk. Så er der en anden Tarzan her, så fra 1977, Tarzan 77 til 84, så de er delt op. Den er så fra 77. Den har jeg taget fra, fordi også fordi den er anderledes. Det har jeg gjort, fordi under ser forsiden anderledes ud. Tarzan større, meget større skrift her. Også den der op plus. Nå, de har de der Tarzan med ansigtet på. Og de andre, de ser sådan ud her. Tarzan her, 78, og så det sidste Tarzan, jeg har. Jeg ved ikke, hvornår det er fra. Det er fra 1981. Det kan jeg så også godt skifte endnu en gang. Yes, det var derfor, jeg var kommet i tvivl om, om det var forskellige serier og sådan noget. Og derfor er det super godt, jeg har det der farvesigar, fordi jeg kan simpelthen gå ind og kigge, hvad det er for noget, jeg har der. Så jeg prøver at dele dem op, sådan, hvordan det ser ud. Jeg mangler et omslag til den her. Og så er der så Tarzan fra 1975 til 76, den har jeg slet ingen af. Så derfor så har jeg bare lavet med det samme her. 75 til 86 har jeg ikke nogen af, og heller ikke 92 til 93. Yes, lad os lige åbne farve cigar her. Jeg skal også have et glas cola. Nej, en eller anden dag, jeg logger ind. Nej, ikke, eller en eller anden dag, jeg åbner Farves cigar der ved webshop. Jamen, så er hele min indkøbskurve blevet fjernet igen. Der er den ikke lige, der står 47 min indkøbskurve. Så jeg logger der for 615 kroner. Ved du hvad, så meget skal jeg købe for alle 600 kroner? Det kan både, du ser, jeg fik jo en harddisk med 460 kroner. Sådan en ting, der skal også stå nogle penge tilbage igen. Nej, det bliver så, jeg kunne ikke simpelthen ikke nå, det bliver så to dele det her video. To dele. Min plan med Tarzan plan med. Min plan med Tarzan-bladet indkøb et eller andet, jeg finder ud af, hvad jeg kalder video. Og så har jeg tænkt mig at læse det der Kohak-bladet op bagefter. Og så begynde at oplukke det her, så måske lige få gå en tur. Så kunne jeg lige hoppe i bad også. Og så kan jeg se det der The Witcher på Netflix. Jeg skal følge, inden jeg går tur, skal jeg lige have lidt brød i maven. Nej, inden jeg går over, skal vi lige have spist den der. Nej, jeg fik sådan rimelig meget. Der er en kasse mere på vej til mig. Man kan få rimelig meget for under 250 kroner inklusiv fragt. Hvis man køber en masse af det billige der til omkring 10 kroner. Og en lille smule under 10 kroner. Men det er altså ikke det hele man kan få for en 10'er der.
Så, men så må jeg jo beslutte mig for, hvad det er. Hvad er det, jeg vil have næste gang? Det skal kun være lidt over 200. Hvad skal jeg så have med? Så om jeg skal have den her Agent X, det er nummer 1, den vil jeg faktisk gerne have med. Så er der sådan FBI, dermed så kan vi bare tage de to dyreste fra. Så er der det der kontraspionage. Der er den 1-11 kroner, så er bare den billigste, fordi jeg har jo på, de står på min liste. Så er der Korok her. Det er både den normale Korok nummer 78. Så er der Korok Tarzans søn. Så skal også have nogle af dem, men jeg kan ikke få det hele. Det er den her. Korok Tarzans søn nummer 1976, altså fra den lidt over 1976. Og den her fra er faktisk rimelig lave nummer. Den er fra 1969. Det er bare en Korok. Så jeg skal også finde ud af, hvad er det for noget, jeg har. Så det er det, jeg tænkte på lige at lave sådan en indkøbskur. Det er lige 210-20 kroner og sådan noget lignende der. Det kan godt være, at jeg kommer til at lige slette noget mere. Det er bare lige sådan en... Når der er sådan FBI her med, den fik jeg ikke slettet her. Nej, der er så Korok. Det er så den almindelige Korok her. Det er den almindelige Korok, så jeg bare fra 1978. Dem har jeg ikke nogen af. Det er en Korok Extra, har ikke nogen af dem. Jeg synes, den der Korok Extra skal jeg have, for jeg har ikke nogen af de Korok Extra. Og så er der en Korok nummer 1978, bare en almindelig Korok. Altså det er bare en almindelig Korok i den serie her, bare for 78. Og den her fra 69. Nummer 24. Jeg har ikke taget nogen lavere nummer på, fordi de koster så 30-40 kroner, tror jeg. Så. Nå, det er bare en almindelig Korok med bare for 78. Nu lader den bare lige være der. Så er der en Korok Extra. Har jeg slet ikke nogen af dem. Synes, jeg skulle have en af dem. Og så er der en Korok Tarzans søn. Det er, der er den fra 67. Det er en af de gamle der. Den koster så også 28 kroner, men det kan vi så ikke købe nu. Ikke når det skal være billigt. Men der er en Korok Tarzans søn her til 10 kroner i nummer 27. Men det er jo den serie, der hedder Korok Tarzans søn. Som er en anden, det er ikke den, der hedder. Altså, det er to forskellige. Det er Korok Tarzans søn. 67. Og så er der en Korok. Og bliver udgivet på forskellige forlag. Det ved jeg ikke. Forlaget IK. Det kunne være forlaget Winters. Og det er et Williams forlag, det er to forskellige forlag, ja. Så. Men det er jo, det er de samme Tarzan historie, det er jo noget, de har fået på licensier. Det er noget, de har fra USA eller et eller andet der. Nej, det er så, den der har ikke nogen af dem. Det er så til 10 kroner, så er der en Tarzans søn her. 69 til 15. Det er godt, vi har en af dem her. Så er der faktisk ikke, ja, så er der noget til 8-9 kroner her.
Men vi kan lige slet